sammen, og der skal jeg spille et spil, hvor man fører fyrværkeri af. Og jeg har nogle af de bedste, så lad os bare komme i gang. Nu skal jeg lige have nogle fyrværkerier. Ja, så har jeg lige købt en ny en, og vi skal teste mine af, og det bliver denne her. Og jeg tror ikke, den er så fed. Og bagefter det, så skal vi lige fyre nogle andre af, så lad os da bare komme i gang. Og ja, den er ikke god. Så ja, nu skal vi fyre nogle andre. Okay, nu skal jeg fyre dem af, og det er lige her. De her er måske fede eller dårlige. Okay, vi skal starte med nu. Og jeg tror, at det kommer til at være fede. Okay, vi fyrer dem af om 3 kilo nu, og de kommer i luften om 3 kilo. Jeg må sige, det er lidt kedeligt. Ja, det er lidt. Men ja. På den anden side, det var lidt. Og det var lige meget. 3, 2, 1. Og fyr. Ja, fyr. Nu er det jo luften. Nu. Ja, de er lidt sådan kukugitte. Det der, det er det bedste. Det er så. Nu er det så. Og det bedste til sidst. Tak fordi I så med, og adios amigos, vi ses på næste mandag.